4. december. Kromutter satte et glas mælk foran Bent. Sluk tørsten, i stedet for at være sluk øret. Bent kiggede op og smilede det der anstrengte smil, som betyder, at man mest har lyst til at tyre glasset med mælk ind i væggen, men man orker ikke at feje op efter sig selv. Sær specifikke følelse, som oldefar har der. Nå, det var tidligt om morgenen, og kroen var fuldstændig tom. Nå, hvor sidder Bent så, hvis kroen er helt tom? Bortset fra Bent selvfølgelig. Nå, ja. Døren gik op, og to mænd kom brasen ind. Viola Mås, kunne du ikke lige være en skattepige og give os to store krus øl? Og her er jeg så sikker på, at oldefar, han mener, at de på en respektfuld måde og med samtykke... Ja, let skankerne, kælling, råbte den anden. Er I to ikke på arbejde, svarede kromutter bag baren. Jo. Og I kører? Ja. De satte sig ved siden af Bent, og kromutter sukkede og begyndte at skænke de to store øl. Ja. Dengang var spritbilisme sådan lidt en del af arbejdsbeskrivelsen. Nå, der er en, der ser lidt mat ud, den ene mand prikkede til Bent. Er det, fordi man mangler lidt materialer? Det er faktisk meget sjovt. Bent rettede sig op. Hvad ved du om det? Nå, ikke meget, sagde han og grinede til sin kammerat. Bent løftede sit krus og smadrede det ned over mandens hånd. Lyden af knogler, der blev knust, blandede sig med mandens skrig. Hans kammerat ville rejse sig, men Viola rakte ind over baren, tog fat i hans hår og slog hans ansigt hårdt ned mod baren. Hvad ved du, råbte Bent, mens han holdt det knuste glas ind mod mandens hals. Ikke noget, græd manden. I sidste uge hørte jeg bare to polser. Ja. Snakke om, at de vidste, at julemanden ville få materialer. Bent lod glasset glide ned over mandens kind og efterlod en blodig flænge, før han smed glasset og gik ud af døren. Ja. 4. december.